And a drum. Oh, and a drum. Okay. Okay. Ready? Oh. Okay. I dag er Kathys fødselsdag, Og det har hun jo, og det er i dag. I dag er det kom nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spiller højt. Har du ikke spillet højt? Og hvordan vi alle spiller vil og høre nu her, hvordan vi spiller vil. Hey, I dag er Kathys fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. I dag, der har... I dag er Kathys. I dag er det Kathys fødselsdag. Og det har hun jo, og det er i dag, og hør nu her, hvordan vi alle tromme vil, og hør nu her, hvordan vi tromme vil.